du skaffet ost til os? I morgen. I morgen? I morgen. Du har skaffet det andet? Smør? Også i morgen. Mælk? Ikke mælk. Hva? Ikke mælk. Ikke mælk? Du vil have en anden sponsor. Så vil vi have Kasper tilbage. Jeg spiller alene. Jeg tror, vi skal tage en snak med træner. Det ville da være en god ting. Det vinder cigaretten. Jeg bestemmer for at gå i cigaret, hver gang vi vinder. Vi har en keeper. En giver, så sjældent folket griber her på holdet, hvor vi bor. Hvorfor? Hans øjne er sløret, han kan ikke se. Han har ikke fået sine solbriller med, han har ikke fået sine solbriller med. Vi har en ving, en ving, som aldrig kommer i sving. Ja, her på holdet, ja, her på holdet. I aften der glæder vi os. I morgen så fodbold starter forberedelsen til semifinalen. Hjertelig tillykke med, at I blev det første danske landshold nogensinde, der kom i en finale i en af de store turneringer. Thank you.